Okay, alle de kendte, de gør sådan, at først spiller man en band, og så er der lige sådan en hurtig pause, hvor der kun er én mand, der spiller. Det er typisk hovednavnet. Det er så mig, der er. Ej, og det er faktisk mest for at give sådan en dynamik i koncerten, og så kommer de andre tilbage, og så det er jeg rigtig glad for, når de kommer. Det er jo mest sådan nogle kærlighedssange om sådan noget rigtig trist noget. Jeg tror faktisk, det er derfor, jeg er ude at spille så meget. Jeg har ikke rigtig ude at høre dem. Men der var lige på et tidspunkt for nogle år siden, der havde lige sådan en pige, som skrev en hel masse sange til. Og hun var dybt forældst i mig, det kunne jeg sige. Men hun havde en holdning med, at hun ville ikke have nogen kæreste. Så det var jeg lidt sur over. Mildest talt. Nå, så der bliver nogle sange ud af det. Det viser hovedet. Der ikke kan beskrives med ord.